Velkommen og hjertelig tillykke. I har jo lige vundet. Ja. Ja. Det var simpelthen for sejt. Hvordan har I det? Meget glade. Ja, meget glade. Ja, helt vildt. Ja. Der tror jeg, der skal skyldes efter med nogle drinks. Ja, det tror jeg også. Ja. Men jeg havde et mål, og det var ikke at græde. Ja. Og det lykkedes næsten. Ah, du lige ved lidt. Ja, ja. Jeg blev faktisk rigtig, rigtig rørt. Ja, virkelig, det gjorde jeg. Jeg var lige dengang, at bogen kom op på skærmen, så sad jeg og sagde, en, to, tre, fire, fem. Ja, det er rigtig award. Ja, det er kæmpe vildt. Ja, det er så vildt. Jamen hjertet tillykke, der blev læst nogle ord op for jer deroppe. Der blev blandt andet sagt noget med relevant og original fortælling og autentisk og i øjenhøjde og sådan noget. Hvordan var det? Var det også det, der rørte jer? Ja, altså det er jo vildt fedt, når man har skrevet noget, som man selv synes kan ramme nogle andre, og der så faktisk nogen, der føler, at man rammer dem med nogle af de ord, de så sætter på. Ja. Mm. Så meget rørende, meget stolt, fordi det var lige det, jeg gerne ville. Hvor er det dejligt. Ja. Ja, og jeg er jo bare så enig. Altså, jeg synes, da jeg indlæste bogen, jeg blev meget rørt af den selv, og synes, at den var meget vigtig. Så jeg synes, det er så dejligt, og jeg synes virkelig, at Ditte har fortjent det. Så det er så fedt. Det synes vi alle sammen. Tak. Det har Mathilde også, vil jeg bare sige. Det er eddermame. Det er vildt svært at lægge en bog over i hænderne på et andet menneske, som skal prøve at fortolke det og gøre noget andet ved det. Ja. Og man har jo siddet og nusset om hvert et lille ord og har en tonation inde i hovedet og sådan nogle ting. Ja. Og Mathilde, hun formår bare at gøre det til sit eget på den allerfedeste måde. Dejligt, fordi jeg synes også, at det er et meget stort ansvar. Altså, det er sindssygt at skulle formidle nogens hjertebarn, som det jo er, når nogen har skrevet en bog. Altså, det er et meget stort ansvar, så det er så dejligt at blive anerkendt for det, fordi det synes jeg selv er ret vigtigt. Altså, at noget, som forfatteren kan være glad for. Så det er dejligt. Så det fedt, at du Fibo Awards altså, i høj grad, altså mindst lige så meget til en læserne. Det synes jeg er vigtigt. Det er det i høj grad, ja. Fedt. Og er I glade for hulerne? Ja. Vi er mega glade for hulerne. Vi er virkelig bange for at tabe det. Det må I endelig gøre. Jeg tror, at det var en lille smule. Ja. Det er flot. Hvor skal den stå? Min reol, tror jeg. Ja. Reol, sammen med bøgerne. Min mand, han har sådan en flot fodboldpokal, så tænker jeg, at den skal stå sammen med den. Ja. Simpelthen bare en skide god idé. Ja. Eller en kaminhylder, men vi sender fodboldpokal. Ja. Lige præcis. Eller foran mit fjernsyn, så jeg kigger rigtig meget. Jamen, vi vil bare sige hjertet tillykke, og hvor er det godt, og hvor er det godt og fortjent, og det hele. Tak det for prisen. Tusind tak. Ja. Skal vi have drinks?